er der en seksuel revolution i gang i minoritetsmiljøerne. Noget tyder på det. Danske unge med anden etnisk baggrund bryder med forældrenes regler for, hvem de må være sammen med. På tværs af etnicitet, religion og kultur finder unge sammen, dyrker sex, forelsker sig. Ikke altid uden konsekvenser i baglandet. Tilsammen danner de en vigtig fortrop i integrationen af mennesker med indvandrerbaggrund i Danmark. Og måske er det en fri krop, og ikke ghettoplaner, der i sidste ende vil få integrationen til at lykkes. Hun blev min første kæreste, og den pige, der fik mig til at tænke over, at det ville være et problem at tage en pige med hjem. Jeg tror faktisk aldrig, vi på noget tidspunkt var rigtig kærester foran andre mennesker. Vi, nej. Jeg sagde det aldrig højt. Jeg var bange for at såre mine forældre. De ville blive kede af det, fordi de altid har sagt, at jeg skulle finde sammen med en muslimsk pige. De sagde det, fordi de ville mig det bedste. Din historie kan gøre en forskel. Vil du fortælle den? Vi hører gerne fra dig, hvis du har indvandrerbaggrund og kan genkende behovet for en seksuel revolution fra dit eget liv. Skriv til lariel@zetland.dk.